Velkommen til Epodex. I denne video viser vi dig, hvordan du korrekt sliber og polerer epoxy-harpiks. Afhængigt af epoxy-systemet og hærdningstemperaturen skal du vente 7-14 dage, indtil det er fuldt hærdet, før du sliber og polerer. Til dette skal du bruge følgende materialer: slibemaskine eller batteridrevet boremaskine med slibetilbehør, slibe- og polerskiver med kornstørrelse fra P320 til P5000, blød slibepude, mikrofiberklud, Epodex Polish, lammeuldspude samt en poleringspude. Overfladen skal være tør, ren og fri for adskillelsesmidler. Brug en blød slibepude under slibeskiven og start med det groveste korn, for eksempel P320. Slib overfladen jævnt og uden tryk med slibemaskinen. Gå overfladen over flere gange med samme kornstørrelse. Fjern regelmæssigt slibestøv fra både overfladen og slibeskiven. Det sikrer et rent slibemønster. Skift også slibeskive jævnligt for at bevare effektiviteten. Gradvist op til finere korn og kontroller slibemønstret efter hvert trin. Hvis du bemærker, at slibemønstret ikke er ideelt, f.eks. med hvirvler, så gå et trin tilbage i korn og gentag processen. Når du har slibet med det fineste korn, og mønstret ser perfekt ud, kan du begynde at polere. Brug vores polish til dette trin. Ryst polishen godt og påfør den på uldpuden. Poler nu overfladen. Fjern overskydende materiale regelmæssigt og poler igen. For at fjerne mikroridser skal du bruge poleringspuden. Påfør også polish her og poler overfladen, indtil den er glat og fri for ridser. Aftør forsigtigt overfladen med mikrofiberkluden og fjern eventuelle rester af polish. Du finder detaljerede oplysninger på hver produktside. Vi ønsker dig god fornøjelse med at bruge vores produkter. Med venlig hilsen, Epodex-teamet.